Hej alle sammen. Jeg har fået lov til at besøge Michael Justad heroppe i Just Health, fordi vi har aftalt, at vi skal have nogle snakke omkring alt det her med keto, kulhydrater, carnivore og hvad der ellers er på hele det her spekter, og hvorfor vi synes, det kunne være fedt at fortælle en lille smule mere om det. Så som du siger her, hvordan man kan forstå det, ikke? Goddag igen, Michael Justad. I dag er vi i klinikken, og vi skal jo egentlig prøve at lave en rigtig seriøs podcast sammen. I dag er vi ikke tilfreds, fordi vi har hverken fået til det her med mikrofon, eller kamera, eller lys, eller udsende, you name it. Så vi laver i dag en teaser nummer 2, og det gør vi, fordi at vi er simpelthen så ivrige for at komme i gang, at vi kan ikke vente mere. Nej. Og årsagen til, at vi vil i gang, ja, men det har vi lige snakket om. Hvad er det? Altså, mig først, jeg vil gerne i gang med en podcast, fordi jeg vil dele min erfaring og viden inden for kosthold og ernæring og træning. Og jeg har det jo lidt på samme måde. Jeg har oplevet med mig selv, at jeg har vejet 170 kilo, været nede på 110, og nu er jeg altså røget godt op igen. Men det er jo selvfølgelig, fordi jeg ikke har levet på den måde, som jeg levede, da jeg tabte mig de mange kilo. Der har været travlt år og så videre. Vi har alle sammen masser af gode undskyldninger. Altid masser af gode undskyldninger. Og derfor så synes jeg, at det kunne være sjovt at have jer med på rejsen, og have Michael med ved siden af. Fordi mange gange, når jeg skal forklare nogle af de her ting til folk, jeg møder på gader og stræder, så har jeg jo ikke den baggrund, som Michael han har. Det er jo en fuld patologisk uddannelse, Michael har. Min i forhold til at være optometrist er jo sådan en noget mindre, jeg er i stand til at forstå nogle ting, men Michael kan gå meget mere dybt med noget i fællesskab, når vi snakker om tingene. Ikke? Jeg har jo læst både kosthold og ernæring i mange år. Jeg har dyrket bodybuilding, hvor man på en måde bruger teori i praksis. Jeg har ikke haft et problem med at tabe mig. Jeg har haft et problem at tage på, og på et eller andet tidspunkt, så synes jeg også, at jeg ikke kunne blive stor nok, og skulle vende mig til at gå ned. Men jeg kan tabe mig ekstremt hurtigt. Jeg har en høj forbrænding. Min krop, den vil gerne ned i vægt, fordi jeg bærer muskelmasse. Din krop, den vil gerne op i vægt. Groft tak, ja. Så er der et eller andet der, hvor jeg har ladet mig fortælle, mens jeg undersøgte alle de her ting, at folk, der meget hurtigt fylder deres fedtdepoter, også er styrket i forhold til at smide dem ved hjælp af den her kur, i forhold til at holde sig til kulhydrater og emotion og sådan nogle ting. Men om det er rigtigt eller sandt, og hvorfor det er det, det er jo noget af det her, vi kommer til at sidde og rode en lille smule rundt med. Jeg tror, mig og Peter, vi er meget enige om en ting, og det er, at kulhydrater, det er noget lort. Ja. Og jeg har jo prøvet mange forskellige kostplaner, både på mig selv, men også på klienter. Jeg tror, som jeg siger her tidligere, jeg tror, jeg har givet måske 500 kostplaner. Og det ville være nemt, hvis man kunne lave en kostplan og give til alle. Sådan er det overhovedet ikke. For mig så fungerer keto bedst af alt, jeg har prøvet. Og keto i den forstand for mig, det betyder, at jeg spiser ikke kulhydrater. Jeg rører ikke kartofler, pasta, ris, brød, slik, sukker. Men jeg spiser masser kød, elsker kød, og så spiser jeg masser salat, og så får jeg mine fedtstoffer. Fordi jeg er ikke bange for fedt. Vi kommer til at have en hel podcast om fedt, og hvorfor man ikke skal være bange for fedt. Men det kommer en anden gang. Ja. Hvad med dig? Hvordan kom du ind på keto-kur? Men der er flere årsager. Altså det allerførste, det var jo, at jeg blandt andet havde en medarbejder, en assistent, som havde gigt. Og jeg undersøgte sådan i forhold til inflammation og sådan noget, for jeg synes, det var lidt interessant. Og så var det også en aften, vi ligger i sengen, min kone og jeg, og så synes hun, der er en lyd nedenunder. Og så er det selvfølgelig min opgave at lige gå ned og finde ud af, hvad det er for noget. Og da jeg går ned ad trappen der kunne jeg godt mærke, det var der, hvor bare de der 170 kilo, der kunne jeg godt mærke selv, jeg kunne jo ikke hverken forsvare det ene eller det andet, fordi jeg synes, det var hårdt nok at bestige den ned ad den trappe. Og så gjorde jeg jo det, som er min spidskompetence i alt, hvad jeg gør, om det er optometri eller hvad pokker det er. Jeg elsker at researche og gå i dybden i nogle ting og finde ud af, hvordan det er. Og der rendte jeg så ind i Thomas DeLauer, som også egentlig måske kommer til at nævne undervejs, som en af de her store YouTubere, der gør en hel masse af det her.
og han sidder og spiser noget burgerværk eller et eller andet stil, sådan klokken midnat og fortæller om det her med, at man kun skal spise i en kort periode. Så jeg hører først om det her med, at man skal begrænse sit spisevindue i løbet af dagen, altså spise i, lad os sige, fra 14 til 17 eller et eller andet. Det kommer vi også ind på. Meget populært kaldt intermediating fast. Ja, og jeg har prøvet at oversætte til dansk midlertidig faste, det lyder lidt dumt, men det er jo det. Og så det kører jeg med i et halvt år. Så inden for ganske få timer, så spiser jeg slik og is og alt muligt. Ja, og hen over det her halve år, der taber jeg mig faktisk 8-9 kilo. For trods af, at jeg spiser det der forkerte, men bare fordi jeg kun spiser mindre. Jeg spiser en kortere periode, så der er en lang periode i løbet af dagen, hvor jeg får forbrændt en masse af det, jeg også har spist. Og så er det lige pludselig, at jeg får øjnene op først for Dr. Berg, som er samme uddannelse som dig, kiropraktor. Og som er meget, meget, meget stor keto-fortaler. Og da han forklarede det her, hvordan det hang sammen med, at kroppen egentlig først tømmer for kulhydrat, allerførst alkohol, det er nemmest at forbrænde, eller giftigt for kroppen, så det er det første, så ryger kulhydraterne, så ryger protein, og så ryger fedt til sidst. Groft sagt, det kan godt være, at det ikke helt hænger sammen sådan, men da jeg får den der forståelse af at sige, okay, så hvis jeg fjerner hele det her kulhydratslag, alt hvad der hedder noget med korn, riskorn, majskorn, bogvedkorn, alt hvad der hedder korn, og kartofler og andre ting med stivelse i. Jeg tror, det skal være en af vores emne i sig selv at sige, hvad er det egentlig, man skal holde sig fra, og hvad skal man ikke holde sig fra, for det er jo svært for folk at forstå. Hvad er der kulhydrater i? Lige præcis, det er det, jeg mener, ikke? Ja. Eller sukker i. Det er endnu værre, det er jo sukker i alt. Ja. Så gør jeg det, at jeg kommer hjem fra en tur, hvor jeg er i München på sådan noget brillemesse, og der bestemmer jeg for, at jeg går hjem og siger, nu er det nu. Og der dropper jeg så alles, og jeg begynder at spise i det her korte tidsrum løbet af dagen. Jeg bestemmer mig for, at det må være fra klokken, den er 14 til 19. Og der gør du det eneste rigtige, det er at gøre tingene 100%. Hvis man prøver keto, så skal man gøre det 100%. Ja. Fordi spiser man kulhydrat i løbet af dagen, så kan du lige så godt lade være med at prøve at spise keto. Fuldstændig. Ja. Så vil det bare tykke jo. Det er ligesom at være alkoholiker og alligevel drikke en øl om dagen. Ja. Du kan lige så godt lade være. Og der er det sådan ved keto, man er nødt til at følge de her retningslinjer, men der er få retningslinjer. Men du kan ikke både og. Altså det er ligesom, man kan ikke kun være lidt gravid. Altså man er enten eller. Og så kan man selvfølgelig godt, hvis man er en gut som dig, der træner en masse, måske spise en halv pizza den dag, hvor man så knokler løs, og ligesom får det ud af systemet, så man er tilbage i ketose. Men det kommer vi også lidt mere ind på, hvad ketose er. Ikke? Det er meget genetisk, det her med ketose. Og så er det jo, altså ren ketose er jo, når man er tom for kulhydrat, så laver kroppen ketoner igennem fedtstoffer forbrændt igennem lever. Så laver en ketoner, som så er en ekstrem god energikilde. Ja. Det som er med ketose, det er jo, at det er meget genetisk, hvor meget man kan belaste kroppen med glukose og fortsat være i ketose. Jeg ligger omkring 40 gram. Det er ikke mange, der ligger på 40 gram, og alligevel er det ketose. Plus at jeg kan gå i ketose på cirka på et døgn, hvis jeg kommer ud. Ja. Det gør jeg ved at faste. Det er den nemmeste måde. Jeg ved ikke, hvor lang tid det vil tage ellers, men hvis jeg faster dagen efter og spiser aftensmad, så er jeg allerede i ketose. Det måler man jo i. Du har vel også en sådan måler? Jo, jeg har sådan en blodmåler. Og det der er sjovt, det er at jo mere glukose du har i din krop, jo mere træt bliver du. Du får det her brain fog, du bliver oppustet, du får væske i fødder, du får væske i hænder, alt det her, ikke? Du sover dårligt, du bliver syg, du bliver snot i næsen. Men uanset hvor mange ketoner du har i din krop, så spiller det ingen rolle. Nej. Der er ikke nogen bivirkninger af ketoner. Sådan lidt groft sagt, så er det sådan en ren forbrænding. Jet fuel på en eller anden måde. Jet fuel, lige præcis. Og hjernen har brug for en lille smule glukose, men det kan vi selv danne, når vi står op om morgenen, som jeg har forstået det. Men ellers så kører den egentlig bedre på ketoner. Altså man kører på ketoner, som kan blive glukose for hjernen. Så der er der en sådan barriere, hvor den alligevel kan få glukose ud af ketoner. Ja, og det er en af de ting, som kan lyde en smule arrogant, men når man har prøvet det, så vil man vide, det er rigtigt. Man tænker hurtigere, man tænker klarere på en eller anden facon, når man er i en ordentlig ketose. Og det er lidt svært at lige få folk til at være med på, for det lyder sådan lidt, men det gør altså et eller andet. Man skal jo tænke lidt på det her med ketose, er jo, at
når man er afhængig af glukose som energikilde, så har man jo ikke altid glukose tilgængelig. Glukose oplagres som glykogen, som er den større kæde, og så nedbrytes den til glukose. Når du ikke har mere glukose, så går du sukkerkold. Ja. Det kender vi alle sammen. Og hvad sker når du er sukkerkold? Hvad er det første du søger når du er sukkerkold? Hvis du nu ikke er i ketose. Sukker. Ja. Kanelsnegle, Red Bull, kaffe, espresso, et eller andet quick fix, som jeg siger, the next fix. Det er ligesom en stofmisbruger, som skal have sit næste fix. Så stopper du på tanken, du får en kanelsnegle, du får en Red Bull, det kører. Hvor længe kører det? Max en time, ja, så er du endnu mere træt, end du var første gang. Ja. Det der er med ketoner, det er jo, at når din krop starter med at forbrænde fedt, så vil man sige, at selvom jeg, der har 6% kropsvægt på grund af ketose, så har jeg ekstremt lav fedtprocent, så har jeg fortsat uendelig mængde fedt at forbrænde. Så når jeg starter at gå i ketose, så forbrænder jeg energi sådan her. Og når jeg lader mærke til, når jeg startede med ketose, mit energiniveau, hvor stabilt det var, og hvor energisk og overskudsagtigt jeg var det, hele tiden, så vil man ikke tilbage. Fordi hvis man snyder og spiser et eller andet, og går ud af ketose, så er man træt i 3 dage. Alt efter hvor hurtigt man kan skifte. Men som jeg fortalte dig i går, der spiste jeg de her nogle riskager, min datters kammerat har lavet osv. Og jeg er i dag, altså jeg har jo i 5 år nærmest ikke haft en eneste dag, hvor jeg har været snottet, siden jeg startede med det her. Og i dag, da jeg er snottet, jeg har det dårligt. Nej, jeg har det ikke dårligt, men sådan en tør i halsen til at blive snottet, og så trækker jeg vejret ind og sover. Og nu er jeg så heldigvis, første gang jeg skulle i ketose, der tog det 14 dage, cirka inden jeg var i det. Nu skifter jeg ligesom dig, altså det er fra dag til dag, at det ryger hurtigt, fordi kroppen har ligesom lært at komme over på det. Men nu nævnte du selv det med fedtprocenten før, de 6%. Jeg har en kammerat, som cykler rigtig meget. Han sagde, hvad skal jeg så spise, mens jeg cykler, hvis jeg gør det der på det? Og så kom vi til at tale om dig og mig, ham her, der vandt 3 etapper på Tour de France. Du kan ikke huske, hvad han hedder, Keith et eller andet, ikke? Ja. Keith Folk eller Front eller noget. Det kan man google dem. Og det var fordi, jeg hørte Dr. Chaffee, som er en af de her rigtig hardcore folk også i den her verden. Og han sagde, at en gut som Michael, eller en gut som cykelrytteren her, med 6% kropfedt, når man kan tappe direkte ind af den og tage sin energi derfra, så er det 10 gange så meget, som man kan ophobe glykogen i sine muskler osv. Med at pumpe sig med pasta, hvad de nu ellers alle sammen gør. Men, jet fuel. Ja, så det er jo helt fuldstændig vanvittigt at se, at det her rent faktisk også virker for nogle elitesportsudøvere. Fordi der er et eller andet med at gro muskler og ketose og nogle ting og sager, hvor jeg har hørt, at nogen mener, at man kan have glæde af kulhydrater. Og det er jo selvfølgelig en anden snak, ikke? Og den snak er jo lidt af årsagen til, at jeg startede med keto. Ja. Fordi jeg var på bunden af det, man kalder en dårlig psykisk tid i mit liv, hvor alt var mørkt. Og jeg har altid været sådan, at jeg skal have et eller andet mål for at komme op igen. Så jeg bestemte, hvad jeg gør. Jeg laver et comeback. Jeg var 41 år gammel. Jeg havde ikke stillet op i bodybuilding siden, når det var den sidste. Det må være tilbage i mange år siden. I hvert fald 15 år siden. Og bestemte mig en dag, jeg var ude og gik tur, så sagde jeg, at det jeg skal gøre for at komme ud af det her, det er at starte at træne. Så startede jeg at træne, og så blev jeg afhængig af træning igen, jeg blev afhængig af løb igen, og så fordi jeg havde haft det dårligt psyke, så spiste jeg rigtig dårligt. Når jeg havde dårligt psyke, så spiser jeg rigtig dårligt. Jeg kunne gå 3 dage og kunne spise et æg. Så dårligt spiste jeg. Og så tænkte jeg, så startede jeg og tænkte, hvad skal jeg spise nu for at komme i god form, uden at tage fedt på? Så læste jeg om det her med keto. Og så tænkte jeg starter med keto-diet. Og så læste jeg nemlig det, du siger, at det er svært at bygge muskler. Jeg gik fra at være og jeg har billeder. I have pictures to prove it. Jeg gik fra at veje 91 tyndfad. Man kan godt se, at jeg var trænet under, men jeg var slasket. Til at veje 102 kilo med muskler og ingen fedt. Ja. Og det var ren keto.
Og jeg blev så fortæller fra keto. Vi snakker det her tilbage i 16, hvor jeg startede keto. Jeg har blivet ved, så jeg har været keto i 8 år. Jeg var så overrasket over, at jeg fik mange til at starte på keto, fordi jeg blev, du ved, når jeg bliver inspireret, så er jeg god til at inspirere andre. Ja. Og jeg blev en fortæller for keto, det har jeg været siden, og jeg fik mange andre bodybuildere, der tvivlte på, at det gik an til at gå over til keto, og dem går man aldrig tilbage. Så det der, man kan godt bygge muskler. Og faktisk er det meget nemmere at holde form, fordi at ens diet er fyldt med fedt, så man er ikke sulten. Det er det, og man bliver også mindre irritabel. Ja, og det er en af de ting, som gør så meget, fordi når man bliver, uanset når man bliver træt, så bliver man jo mere irritabel. Ligesom hvis man er meget kold, så bliver man mere irritabel. Men det er jo der, hvor det er meget nemmere at holde på med det, man laver, ikke? Fordi man ikke bliver irritabel. Lige præcis. Ja. Og der er så mange hjørner af det her. Du var i gang med lige før at tale om, at du faktisk tog på med det, mens du trænede. Ja. Og jeg tabte mig med det. Og en af de ting, som er så interessant, og det er faktisk en af hovedårsagerne til, at vi gerne vil det her, det er, for os handler det ikke om at tabe sig eller træne som sådan. Det handler også rigtig meget om, at vi tror på, at det bliver meget sundere. For en af de ting, som Michael rigtig meget har nævnt over for mig, og jeg også har været vildt inde på, det er, hvor meget medicin mennesker kan undgå at tage, hvis man lader være med at putte de her forkerte ting ind i sin krop. Og det er vi altså noget overrasket over. Blandt andet sådan noget med, at jeg ikke er blevet stukket af myg de sidste... Nu startede jeg jo i 19. Og jeg har jo stort set blevet stukket af myg. Udover de der få gange, hvor man så har gjort det. Og det må være fordi, og jeg har prøvet at undersøge det her, jeg har ikke kunne finde det. Men det må være et eller andet med, at mygs metabolisme er afhængig af glukose. Ja, og når glukosen ikke er der, kan den sygen ikke bruge ketoner. Og derfor så gider den ikke at stikke der. Altså, vi andre gider jo heller ikke at spise græs. Altså, det kan vi jo ikke leve af. Så derfor så lader vi det være, eller bark. Og det må myg også have på den måde. Og det vil sige, sådan en sygdom som malaria, den bliver spredt af myg. Gud, kunne man undgå malaria-medicin, så har vi informationen med gigt. Kunne man undgå en masse gigtmedicin, og for slet ikke at tale om diabetes, det er jo den helt store i det her, ikke også? For det er jo insulin, man får styr på med det her. Så det sjove ved den her måde at spise på, det er, at kroppen regulerer sig på en eller anden måde naturligt. Som Dr. Ken Berry han sagde, man har aldrig set et tykt dyr, der ikke bliver fodret af mennesker. Altså man har aldrig set en fed puma. Nej. Det sker helt af sig selv, at den æder kød og fedt og en eller anden fede dyr. Jeg holdt det her nede ved det der pet zoo, eller hvad det hedder hernede, inden jeg kom til dig. Og der var sådan et billede af en tyk hund, og at de sådan tilbød, at man kunne komme i et vægtprogram med sin hund. Og jeg tænkte, ja, det er jo det der hundefoder, de sætter forretningen, der gør, at hunden bliver tyk, for det har aldrig været det vilde liv jo. Der er jo tilsætning i alt, og der er brand loyalty, og jeg er sikker på, at der er brand loyalty inden for den hundeverdenen også, at den tilsætter sødme i maden, så hunden skal lide det mærke, og kunne spise det mærke, og så tjene penge på det. Ja. 100%, og det er det, de gør med os. Men... Og det er jo det, der også sker med os mennesker, ikke? Ja. At man tager lige kostpyramiden, vender den rundt, gammel historie, den der med, hvordan en bestemt kirke synes, man skulle, nu bliver den sådan lidt, men det kommer vi også ind på senere, synes, at man skulle ikke spise så meget kød, fordi det gør, at mennesker bliver mere lystne. Ja. Og så synes de, at man skulle, i stedet for at spise noget andet, fordi så var man ikke helt så lysten, og der finder man så ud af, at man kan valse de her majs. Og kvinden, der sådan er fortaler for det her, hun tager fat i hendes sår. Og ham kender vi altså, han hedder Kellogg's efternavn. Og der starter hele det her bevægelse, det her cirkus med, at morgenmad er det vigtigste måltid. Og det kan bestemt være sundt at spise morgenmad, det er ikke det, jeg siger. Så skal Cereal. Ja, cereal. Hele den der cereal-verden, hvor det er det værste skrammel. Altså, vi googlede en gang af Frosties med mælk på, og sukker og nogle bær. Det var lidt dårligere end en Snickers. Og der er jo ikke nogen forældre, der vil give sig bare en Snickers til morgenmad. Altså. Men historien ender vel egentlig med, og det her er jo dokumenteret, så det her kan jo folk finde info om. Men Kellogg's og Graham, de to største inden for cereal-verden, dem lavede jo sine produkter for at sænke testosteronen i mænd. Ja, det er præcis. For at gøre os mindre lystne. Men og det er jo et ting, som genspejler sig også lidt i ADHD-medicin i dag, hvor drengene skal være lidt mindre aktive. 100% ikke. Altså, vi har jo hele historien med Michaela Peterson, der har depression og ødelagte led og så videre, og går på Lion Diet og har nu ingen problemer, ingen medicin, ingenting. Og det er jo det, vi hele tiden skal huske på det her, det er jo gratis.
Du skal jo alligevel have noget at spise. Ja. Så hvis du bare vælger at spise det rigtige, så, og det er jo det, hvor det nu bliver med fare for, at det bliver hyklerisk. Men jeg er jo alt for stor igen. Så det er jo ikke sådan, at det er bare nemt altid. Sådan er det jo nogle gange. Og den her intro her, eller den teaser nummer 2, der skal vi jo faktisk starte sådan og kigge lidt på, hvad vi skal få Mr. Skjold til at gøre for at tabe de sidste kilo, og hvad jeg kan gøre for at måske booste lidt den her ting, han har været i. Og jeg tænker, at når vi starter vores episode nummer 1, så kommer vi til at snakke om forskellige skridt, så folk kan deltage og måske skabe den her livsstil, som heter Keto Lifestyle, eller Carnivore. Vi vil gerne være behjælpelige, sådan at folk, der ikke har styr på noget som helst, og ikke vil træne, og bare har lyst til at måske prøve at spise sund, uproduceret, ultraproduceret fabrikmad, har lyst til at prøve, så laver vi det meget basis, så alle kan være med på rejsen. Ja, det er det allervigtigste, at vi skal fortælle det her step by step, så man forstår, hvad det hele handler om. Nu har vi prøvet at gå ind i alle de der forskellige hjørner, der er i det, men det er jo fordi vi, som vi sagde inden, det er næsten for højpandet at sige det, men det er fordi vi gerne vil gøre verden til et bedre sted. Hvis vi på en eller anden måde kan få det her ud i folks bevidsthed, så vil vi blive vanvittigt glade. Hvis vi havde en kanal, der kunne komme ud til alle hele verden, så ville vi redde hele verden. Det er vi overbevist om. Det er vi overbevist om. Og jeg har også en ting, hvis ikke det var sundt at spise kød. Jeg har faktisk 2 gode punkter med det her med kød. Ja. Hvis det ikke var sundt at spise kød, hvorfor fanden er det, kuren smager så godt? Ikke? Altså, Gud ville jo ikke skabe en kur, der smager så godt, hvis det ikke var godt for os. Helt ærligt. Jamen, altså, vi kan jo sådan sige helt enkelt. Vi har nogle ting, vi ser små børn griber efter med det samme. Ja. Og det er altså noget med, at de skal overtales til at spise broccoli. Har du nogle gange set en tur, der kan lide grøntsager? Aldrig. Jeg har aldrig set det. Og det er derfor, jeg nægter at tro, at vi er født for at spise blade. Jamen, det er vi. Altså, nu brugte jeg jo 4 timer en dag på at se den længste YouTube, jeg nogensinde har set om, hvordan vi udviklede os. Og der er det meget, meget tydeligt. Det øjeblik, vi kan begynde at styre ilden, og få det her kød til at være knap så hårdt og tyk i, der vokser vores hjerner kolonormt. Altså, det er der virkelig sker noget. Og det er jo en af de her ting, som jeg ved er en af dine kæpheste, som vi faktisk næsten glemte. Det er jo hele det her med kolesterol. Ja. Og med, at vi får hele tiden at vide, kolesterol er farligt, kolesterol er farligt, kolesterol er farligt. Nu viser det sig rent faktisk, at folk, der har et højere kolesterol, lever længere. Ja. Den skal vi også have en hel episode om kolesterol. Ja, det skal vi. For den er grov. Den er grov. Og så hørte jeg en ting, som virkelig fik mig ud af starthullerne den anden dag. Overvægt er værre i forhold til død, end det er at ryge for eksempel. Eller drikke alkohol moderat, og så videre, og så videre. Så overvægten er jo det, vi skal af med allerførst. Ja. Altså, det er ligesom den vigtigste ting. Det er lige før man kan se en parallel ørning med dødelighed i forhold til overvægt. Ja. Og der er det bare, altså det er jo derfor, vi er gået ind i det her. Det er nemmere for mig at vise, hvordan man taber sig, end det er for Michael, for han er sådan helt slank og veltrænet. så vi kom bare. Jeg kan gå ned fra 6 til 4%. Bare sådan, yes. Og alle vil se på det og sige, skidt med. Ja. Og der skulle det gerne være sådan, at man kan se, at der sker en lille smule mere med mig. Men lige præcis det der med, hvad vi er skabt til at spise og ikke er skabt til at spise, det tror jeg, man kan diskutere rigtig, rigtig meget. Men vi ved, at der er nogle ting, som er kommet i forbindelse med landbruget. For eksempel fandt jeg ud af den anden dag, at den måde, man tidsbestemmer kranier på, det er, hvorvidt man kan se, at der er karies eller ej. Hvis der er karies, så er det efter, vi er begyndt at indtage kulhydrater. Efter der er kommet et bondesamfund. Inden da fik man det ikke. Og selvfølgelig vil det altid være behov for tandlæger. Men hvis de nu kunne bruge tiden på ikke at skulle lave huller med folk. Og det er jo samme med Alzheimer. Der fandtes jo ikke Alzheimer tilbage, når det ikke var produceret mad. Nej. Og det er hele den her med, som vi også kommer ind på et eller andet tidspunkt omkring de her kerneolier, som folk spiser, som er det er det værste gift. Det er langt værre end noget end alt andet. Ja, der er det bedre, at du ryger og tager stoffer næsten. Ja, altså det er absolut avocado, hvis det skal være fra en plante, eller de gode olivenolier. Det er, hvor man ligesom kan forestille, at man næsten kan presse det ud. Ja, kokos, ja. Hvor man ligesom kan få olien ud ved almindelig kraft, uden at skulle lave de der ting og sager. Planteolie blev opfundet af tyskerne under 2. verdenskrig til at smøre deres maskineri med.
kommer så til, alt bliver overtaget af amerikanere og andre efter en verdenskrig af Tysklands ejerskab, kommer så til USA, hvor man i datidens penge, altså ægte penge, betaler $30 millioner til hvad det her FDA, altså dem der udkender fødevarer, for at få dem til at sige, at det er sundt nok, og så kommer hele det der margarine og skrammel, og jeg ved ikke hvad. Sunflower oil. Ja, det er nok det værste, ikke? Ja, det er det værste. Ja. Fordi der er så meget omega-6 i, at omega-3 bliver presset så ned, så stiger der også inflammation der. Der er så meget skrammel derude. Og inflammation er jo årsagen til hjertekarsygdomme, diabetes, Alzheimer. Ja, som efterhånden bliver kaldt for hvad reparerer inflammation i vores krop? Det er kolesterol. Kolesterol er den mest beskyttende, som findes mod inflammation i kroppen. Okay. Og det er jo igen, vi har den her med blodpropper, hvor man siger, jamen det er på grund af kolesterol. Nej, nu har vi fundet ud af, at det er fiber, der sætter sig i de her blodår, så kommer kolesterolen og lapper på det. Og derfor så er det, man ser kolesterol i forbindelse med alle blodpropper. Lidt ligesom man ser brandmænd i forbindelse med huse, der brænder. Men det er jo altså ikke dem, der laver brand. Nej, det er præcis. Ja, det er den gode metafor, der. Så, jamen altså, det er jo timer, vi kan blive ved at tale om det her, ikke? Altså. Ja, men jeg tænker, at hvis vi nu skal runde den af, så for min del, så har jeg lidenskab til at dele, og alle ved, at jeg godt kan lide at motivere andre i gang. Jeg elsker at få andre i gang med træning. Jeg har ikke noget problem med at holde mig selv i gang, tro mig, jeg er i gang. Men jeg elsker at få andre i gang. Jeg har fået tusinder af mennesker i gang med træning, og der er ikke en eneste, der har fortrydt at komme i gang. Det kan jeg godt love dig. Der er ingen, der fortryder en træning, man har lavet. Så jeg vil gerne, at I kommer i gang med både at spise sund mad. En ting, der er godt med keto, som jeg gerne vil sige, keto er jo kun gode råvarer. Der er ikke noget produceret mad i keto, for der er kød, og så er det grøntsager, og så er det fedtstoffer. Så du spiser ikke nu på en dåse. Og samtidig vil jeg hjælpe mennesker, og så vil jeg gerne hjælpe Peter Skjold, og så hjælper han mig med at vise andre, hvad kan det her gøre med sine oplevelser. Det er lige præcis den der sammenhæng, der kan være sjov at lave, hvor jeg har været igennem nogle ting på et plan i forhold til vægttab, Michael på en anden måde, men alligevel er det den samme kerne, vi drejer rundt omkring, og det er det, som bliver sjovt at kunne fortælle jer alle sammen en hel masse om, hvordan man holder op med at svede, og ens sved lugter ikke længere, og der er så mange fantastiske bivirkninger ved at leve på den her måde. Så jeg glæder mig helt åndssvagt til det. Jeg er jo så, og det er jo der, hvor det er dejligt, Michael er glad for at motivere, fordi jeg synes jo sådan noget med træning og en træningscenter og sådan noget, det er sådan en avanceret form for at blive negle. Altså, jeg synes simpelthen, det er det skedelige. En dag, så har vi nok en podcast, hvor jeg træner Peter Skjold i et sæt. Ja, det tænker jeg, vi nok skal til. Det skal vi. Og så skal vi nok også have nogle gæster. Vi kommer til at prøve at få nogle gæster ind, der har prøvet keto, der måske forsket inden for keto. Vi prøver at gøre det her til det bedste, vi kan for jer. Ja, det er det hele går ud på for os. Det er, at folk ude bag skærmene lærer, at der er en vej til at få et bedre liv. Uden medicin. Uden medicin, og ved bare at spise det rigtige. Yes. Vi takker for os. Husk at følge vores YouTube-kanal. Vi har hvert vores kanal. Min er her. Peter Skjold sin er der. Vi deler den, og så har vi hver vores kanal. Lige præcis. Tak for os. Kan det godt.